Nå, nu er vi henne i skolen. Farvel. Nå børn, er I så klar til at komme i skole? Ja! Okay, hvad er 1 plus 1? Så børn, så er vi her. Kan I så stige ud? Ja, ja. Hey, vent på mig. Hej og velkommen børn i skole. I dag skal vi lære, hvad 1 plus 2 er. Er der nogen, der ved det? Ja, jeg ved det. Ja, hvad siger du? Det giver 3. Du er den dygtigste i klassen indtil videre. Nu skal vi hen og spise, børn. Vi skal mødes med de andre. Nå, min mad smager bedst. Nej, det gør min. Altså, hvad betyder det, når ens mad smager bedst? Hey. Altså, skal vi ikke snart til frikvarter? Jo, vi skal til frikvarter nu. Okay, børn. Husk, I skal komme herop bagefter. Så skal vi alle sammen lave noget sammen. Okay. Tøffe tog. Hey, skal vi ikke gå hen og hoppe på hopvogn? Jo, lad os det. Hoppadi, bum. Hey, se hvad jeg kan. Ej, hvor er du dygtig. Jeg kan bare ligge heroppe. Ej, hvor er du dygtig. Ding, ding, dong. Vi skal frikvarter. Nu står vi alle sammen på en fin række. Hvad skal vi så? I skal finde ud af, hvor meget mad I har spist til sammen. Altså, det er et stort regnestykke. Prøv nu at finde ud af det. I har en time til det. Okay. Hvor meget man det giver. Jeg skal bare zoome. Hvor meget har du spist? Det er cirka 5. Hvordan man kan finde ud af det inde i køleskabet. Jeg holder det nede, så det ikke flyver op i luften. Okay børn, har I fundet ud af det? Ja, vi har cirka spist 500 kilo. Hvad mener du med det? Nå, madvarer. Jeg kan ikke helt lige huske det. Ja, men hvad siger du så, Cornelia? 21 stykker mad, og jeg ved ikke, hvor meget det giver i alt. Det var meget fint, der er nogle 0. klasser og 2. klasser, der kan arbejde sammen. Det skal vi arbejde videre med snart igen. Men jeg skal på toilettet. Så gå på toilettet. Kommer han ikke snart tilbage fra toilettet? Jeg kommer. Hej, vi ses.